det var jo at komme i lære som skiltemaler, og jeg har altid været interesseret i teater. Men så fik jeg altså en idé. Så gik jeg hen til vores leder og sagde til ham, jeg vil godt lave teater. Han gik med på ideen. Den scene blev bygget op. Det blev en flot scene. Vi skulle så spille eventyr på fodrejse. Sigurd Langberg fik vi til det. En rigtig gammel, gæv instruktør. Og så sad jeg op på den store stige, og så kunne jeg ikke lade være op fra toppen af stigen. Det kan da ikke være så vanskeligt at snakke sjællandsk. Kom lige herned. Jamen, jeg er ikke færdig med at male endnu. Du skal lige være skriver, Hans. Nå, jamen, så går vi i gang. Jeg kan huske min slutreplik, fordi det er mig, der er skriver, Hans. Så sluttede det jo roldklappet. Og så kommer det morsomt. Det, der ændrede siden den dag, hed jeg skriver, Hans. For de mente jo, at når jeg var skiltemaler, så kunne jeg godt hedde Skriver Hans. Og så skulle jeg jo være med i noget amatørteater. Og så kommer det store brud i mit liv. Der var en ung pige. Hun var så dygtig. Og jeg gik jo bare med, fordi jeg skulle være ham, der lavede kulisser og sådan noget. Jamen, du kan sgu da godt lige spille. Det er bare en lille rolle som en sømand. Så skulle jeg spille sammen med hende, den søde. Så blev jeg ringet op af ham, der stod for amatørteateret. Og så sagde han, ja, vi må sige til dig, at du kan altså ikke fortsætte i amatørs. Og hvorfor, sagde jeg, ja, du har sagt du til instruktøren. Så sagde jeg, der står også en formålsparagraf, at I er til for at hjælpe vildsomme unge. Så blev det helt stille, og så manglede jo den her sømand. Og så ringede han en dag og sagde, at jeg har talt med min far, og synes nok, at han var lige hård nok. Og hvis jeg ikke var kommet tilbage, så havde jeg ikke truffet din mormor. Og så havde vi ikke siddet her i dag. Det må virkelig være et vendepunkt.